Hej, jeg starter med en blank side. Jeg kan se her prikken her i midten. Og det allerførste man gør faktisk er at trykke på Finish Sketch. Når man trykker på Finish Sketch kommer der den her bjælke frem, og heroppe under er det egentlig her Derive. Når man trykker på den kan man hente sin model. Hele grundlaget for er bygget på modellen, og sige alle ændringer bør kunne hentes, eller man kan ændre modellen, og så skulle hele stolen her også gerne ændre sig. Jeg har lige lagt den på skrivebord. Sådan der, og så siger man Open. Her kommer modellen frem i en fuldfed udgave. Man trykker lige på Body as Work Surface, så får man sådan en gennemsigtig udgave i stedet for. OK. Har modellen, og modellen ligger herover. Den her Surface Bodies, og den kan man slå til og fra, så forsvinder modellen. Sådan der. Der er nogle grunddele, og de dele man skaber ud fra grunddelene. I det her tilfælde, når agterstaffen her, og for eksempel forbenet, dem skaber man, og så skaber man de andre dele her imellem ved hjælp af de andre dele. Nå, summa summarum starter med agterstaffen. Starter en ny sketch, og det gør vi her på siden af den. Der er sådan en forskel på, hvorhen man kan tage den fra. Forbenet her for eksempel kunne man godt tage både ovenfra, eller nedefra, eller fra siden af, men agterstaffen kan man ikke tage ret mange steder fra. I hvert fald mest fordelagtigt at tage den her fra siden af. Sådan der. Den bliver grøn med det samme. I forhold til toppen her, sådan når, afhængig af hvordan man nu forestiller sig, om det topstykke det skal sidde imellem eller sidde henover. Hvis den skal sidde henover, så laver man en lille streg her fra det punkt til det punkt her, så er figuren ligesom lukket. Trykker på E for Extrude. Behøver faktisk ikke at trykke Finish Sketch. E for Extrude. Og så kan man sige, når det er den her del her. For at den skal følge modellen, så skal man bruge constraints eller de funktioner, der ligger i extruden her. I det her tilfælde her, der vil jeg gerne have, at den passer med indersiden af ben her. Så bruger jeg to. Drejer jeg den en gang, og så prikker jeg indersiden af agterstaffen ud, sådan her. Og så bliver den massiv, sådan der. Nu er agterstaffen sådan set skabt ud af den her del her. Hvis jeg lige prøver at slukke for Surface Bodies her, Visibility, så er der selve agterstaffen her tilbage. Nu skal jeg så have lavet de dele af ting, der skal være på agterstaffen, for eksempel de huller, der skal være til sprossen og til savn, men man kan ikke få dem tegnet op, uden at modellen er aktiv. Tænder den lige igen. Inden vi begynder at gøre det, vi kan godt gøre det med det samme. Vi starter en sketch herinde på indersiden på bunden her, på det plan her. Sådan der. Så kan man se, at den bliver grøn. Jeg trykker lige på F7 for at komme ind på selve parten her. Der er aftegningen her af sprossen. Jeg går op og laver et slot, et overall slot, og den sætter jeg lige på. Sådan her, trækker den ned og ud til siden og sætter en tykkelse på for eksempel 8 mm. Dimension, jeg siger afstand herfra og herned til den skal være forholdsvis lille, for eksempel 2 mm. Og så skal der være en total størrelse på for eksempel 15. Den må ikke være for tæt til toppen, fordi den går skrå ud af. Og for at være sikker på, at den sidder i midten, så bruger jeg Vertical Constraint og siger, at bunden her, den skal passe med midten, den der, så er den mørkeblå. E for Extrude, og så ekstruderer vi lige hullet her, og det gør vi indad. Så går den selv over på klip, og vi sætter en dybde på for eksempel, skal lige være sikker, men jeg vil tro, den kan måske, det er vist lige rigeligt, måske 20 mm. Prøver lige med 20 mm, sådan der. Sådan der. Vi skal også have lavet et hul til savn. Starter en ny sketch på det plan her. Trykker lige på F7. Sådan der, så kan man stadigvæk se aftegningen her af savn. Laver en ny slot. Det laver vi her. Klikker lige der, og så trækker den ud, for eksempel 8. Det kunne også være 10 mm, afhængig af størrelsen. Så kommer lidt tættere på igen. Dimension. Afstand herfra og ned til bunden sætter vi til 5 mm. Det samme i toppen.
Det er herover den skal sættes på. 5 mm. Og i ny vertical constraint for at sikre os, den sidder derovre. Sådan der. I for extrude igen. Og vi sætter den lige ind i. Den skal muligvis være en lille smule længere. Det behøver den ikke. Vi nøjes med 20 mm. Sådan der. Der skal være flere huller i agterstaften. Der skal også være huller her på indersiden osv. Det kan jeg arbejde videre med selv. Hvis jeg nu lige slukker for den her. Sådan der. Så kom den. Der var lige lidt langsom. Så går jeg ind i File og siger Save As. Hvis jeg bare trykker Save hele tiden, så risikerer jeg faktisk at få gemt ting oven i andre ting. Så når man nu ligesom skal få enkeltdelene skabt her, så skal man endelig huske at sørge for at trykke Save As. Og husk at oprette en mappe, som ikke bliver ændret, hverken i filstruktur eller flyttet rundt på. Når man aldrig ændrer på der, hvor de ligger senere. Jeg gemmer mit på skrivebordet. Jeg skal ikke bruge det her til noget særligt. Vi kalder den lige for agterstaf. Sådan der. Jeg tænder igen for modellen, visibility, og så laver vi lige vores forben. Starter en ny sketch. Vi starter den her på siden. Her er den fuldstændig omkranset. Man kan godt lige ane den grønne linje deroppe måske. Så jeg trykker bare direkte på E for extrude. Den her, den skal ekstruderes til her på indersiden. Dertil. Og OK. Hovsa. Den skulle lige være en fyld. Sådan der. Vi skal lige tjekke, at den er helt sådan der. Det er den. Der er et fint forben her. Vi skal have lavet et par huller. Sådan, der kom den. Det tog bare lidt tid. Vi går ind og starter en sketch på den her. Her er to. Jeg trykker på F7 for at komme ind på planen. De to huller her, de er i det samme plan, i modsætning til på agterstaffen. Så her kan man lave begge huller samtidig. Vi gør ligesom før. Vi starter lige med at lave den her. Vi skal lave en heroppe også. Sådan der. Vi skal have nogle dimensions på. Sætter den lige i midten her. Og gør det samme for den her nede. Vi sætter den til 2, ligesom den anden, og så sætter vi totalstørrelsen på den her til den samme. Altså 15 mm og i midten. Det var den ikke så vild med. Prøv lige igen. Derfra. Dertil. Det vil den ikke. Mystisk. Kan vi lige prøve at se, om jeg har hældt der. Heller ikke. Nå. Jamen, så tyrer vi lige til et andet. Prøv lige at sætte den på igen. Sådan der. Mm. 15 mm. Og den skal sidde i midten. Det var bedre. Nu har vi to. Jeg trykker på E for extrude. Og siger, den skal ekstruderes, og den skal ekstruderes. Det skal de indad. Med en afstand på, skal 20. Ja, den burde måske være lidt større. Det afhænger, når bliver der karambolage heroppe, så laver vi dem lige knap så dybe. Okay. Sådan der.
Der skal også være flere huller i forbenet, det kan vi komme tilbage til. Lige nu skal jeg have gemt forbenet. Højre klikker lige og slukker for den der. Men nu er det jo to dele. For lige at fjerne den, mens jeg gemmer den, så går jeg ind i Delete Face og trykker her på Select Lump og Void. Klikker på bagbenet og siger OK. Så er der kun forbenet tilbage. Går i File og siger Save As. Og gemmer den som forben. Sådan der. Nu skal jeg til at finde de ting der imellem, så fjerner jeg lige den Delete Face her, så jeg får akterstaffen tilbage. Tænder også for Visibility, sådan her. For at lave sprossen her og savn, så skal jeg bruge et plan, der ligger et sted imellem de to her. Hvis jeg har for eksempel et originalplan, der ligger der, der ligger en her, den ligger op af akterstaffen og ind i bunden. Jeg kan bruge det her plan, bare lige forskyde det en lille smule, jeg går op i Offset fra plan, den her, flytter den lige et par 100 mm herud af, sådan her. Så trykker jeg på Start Sketch på det her plan, trykker på F7 og trykker på Cut Edits. Okay. Ja, det er rigtigt. Dine forben og akterstaffen er en lille smule forskudt. Okay. Så gør vi lige noget andet. Så skal vi have fundet det rigtige plan herinde i stedet for det kan vi ikke, når den er skrå. Jeg går lige en tand tilbage. Okay. Det var nok for video 1. Der følger en video 2 om lidt.